Velkommen tilbage til IT Made Easy-serien. Vi skal snakke netværk, og det er fedt, du har tunet ind. Jeg har fundet en ny location, så der er lidt afveksling, og vi skal i dag snakke om IP-adresser. Men vi skal særligt snakke om IP-adresser i forhold til, hvad vi får ud af det, når det er binært. Vi skal også se lidt på, hvad det vil sige af subnettet, og hvordan det rent faktisk kan bruges. Men selve subnetting som et begreb vil vi ikke se på. Det kan du derimod se i en anden video deroppe. Så tjek den ud. Det skal nok blive sjovt det hele. Men lad os se på sagerne. Fordi allerførst, så lad os se lidt på, hvordan IP-adresser de opfører sig. Jeg har taget en helt tilfældig klasse C IP-adresse her. Jeg har gjort den lidt nemmere for kameraets skyld, men som sådan er der ikke noget svært i det. Det er sådan, vi normalt ser den. Vi har en CIDR på også, kan vi se. Nemlig herhen, hvor vi har vores /24. Hvis den der ellers lige ville. Den var der. Kommer den her. Sådan. Så vi har vores /24, som fortæller noget om min subnetmaske. Her har jeg omformet min IP-adresse til det binære, og det skal jeg nemlig bruge lige om et øjeblik. Så har jeg min subnetmask. Der har jeg jo 24 1-taller. Så det vil sige, at jeg kan jo godt se, at der sker et eller andet lige her. Og det der et eller andet, der sker lige der, det kan jeg rent faktisk bruge til noget fornuftigt. Men lad os lige se, hvad det er, vi kan bruge det her til. Allerførst, så ud fra den her IP-adresse, så har jeg mulighed for at benytte det her teoretiske begreb, der hedder ANDning, hvor jeg rent faktisk kan finde min netværks-ID ud fra IP-adressen binært, subnetmasken. Så det betyder også, at hvis jeg kigger på det her og siger 1 and 1, ja, det giver så et 1-tal. 1 and 1, det giver også 1. Det giver 0, 0, 0, 0, 0. 0, fordi lige snart der er et 0 et af stederne, så får jeg 0. Så 1 og 0, 1, 0, 1, 0, 0, 0. Og så har vi en masse nuller herinde. 0, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0. Og resten herhen, ja, det giver alt sammen nuller. Vi kan godt tegne dem. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det var IP-adressen binært, altså ikke IP-adressen, men network ID, den der identificerer det her netværk, jeg har fundet. Hvis jeg kigger på den sådan lidt hurtigt, så kan jeg jo se, at det første oktet heroppe, ja, den har egentlig ikke ændret sig herned til. Så det vil sige, at det er stadigvæk den her IP-adresse heroppe, decimalt. Det næste oktet, ja, det har faktisk egentlig heller ikke ændret sig. Det er også det samme. Så det vil sige, at det bliver også den der IP-adresse. Det tredje oktet, det er også stadigvæk det samme. Det har heller ikke ændret sig, så det hedder stadigvæk det der. Men det fjerde oktet, det har ændret sig til 8 nuller. Så det vil sige, at min network ID, den bliver jo så lige pludselig 192, 168, 8.0. Det var mit netværks-ID. Meget, meget simpelt greb. Det samme princip kan også bruges ved nogle lidt mere skæve netværk, som et /26 eller /27. Men hvad kan vi ellers bruge IP-adressen binært til? Udover at computeren skal bruge det til at regne på. Hvis vi kigger på IP-adressen binært, hvad kan vi så rent faktisk gøre brug af? Lad os tage den binært. Lad os forestille os, at vi vil subnette. Ja, inden vi lige gør det, lad os lige gå en tand tilbage. Der. Hvis vi har den binært, jamen så ved vi også, at vi skal dele den op her. Så det vil sige, at i stedet for at jeg har IP-adressen
derom, så vil jeg lige vise, hvordan vi på en anden måde kan finde vores netværks-ID og vores broadcast-ID. Så ved vi, hvor stort et netværk vi arbejder med. Så nu har jeg delt den op, og mit netværks-ID, det får jeg så ved at sætte et 0 herhen på alle 8 pladser selvfølgelig. Så det gør vi lige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, det giver det samme, som jeg lige så længere op. Så det er egentlig rimeligt til at have med at gøre. Sådan. Yes. Fordi hvis vi så går ned i den nederste del, og så i stedet for at have det med 0, så tager vi lige at viske lidt ud. Så tager vi i stedet og laver dem alle sammen om til et-taller. Så det vil sige, at nu prøver vi at finde vores broadcast ID. Det vil sige, så laver vi alle mine hostbits om til et-taller i stedet for. Ja, hvad bliver det så af IP-adresse? Ja, det giver jo stadigvæk 192, 168, 8. Og hvad giver den så i det sidste oktet? Ja, det er jo så 8 et-taller. Det vil sige, det er 1 gange 2 opløftet i 0 plus 1 gange 2 opløftet i første plus og så videre. Det er så 255, kan jeg afsløre, uden at ødelægge den gode stemning. Så på den måde har jeg på en mega hurtig måde fundet både min network ID og min broadcast ID. Og ja, den kunne sådan set sagtens have været brugt også, hvis det havde været en lidt mere skæv en. Lad os lige tage et eksempel på det også. Vi visker lige ud igen. Og den der ændrer vi også, og det hernede ændrer vi også. Sådan. Så vi tager i stedet for og siger, nu vil vi have en slash, hvad skal vi tage? En slash 22. En slash 22, jamen 24, den var der. 23, 22, det vil sige, så går min deling her. Jamen, princippet er sådan set det samme, så umiddelbart ændrer mit network ID her. Nu skriver jeg bare mit network ID derude. Det ændrer sig egentlig ikke, fordi her har jeg min deling. Der stod så tilfældigvis 00. Men det her ud skal jo så også være 00. 3, 4, 5, 6, 7, 8 gange 0. Hvad bliver min broadcast ID så? Ja, se, nu begynder det nemlig at blive lidt sjovt. Fordi nu bliver det nørdet. Igen sletter vi lige det her ud. Sådan. Og så kan vi begynde at regne den ud. Vi skal følge det samme princip som før. Men det vil sige, at nu skal vi altså også sætte et-taller her, fordi det er jo en del af min host portion nu. Så det vil sige, at jeg kan godt gætte, at hernede efter mit punktum, ja, der skal der stå 255. Jeg kan også regne ud herude, at der skal stå 192. Jeg kan også regne ud, at der stadigvæk skal stå 168. Men hvad skal der egentlig stå her? Ja, det nemmeste er sådan set at finde lommeregneren frem. Så det vil jeg lige gøre. Lommeregner, du var der. Åbn med dig. Og den skal vi lige have flyttet over på den rigtige skærm om et sekund.
Wow. Den opførte sig lidt sjovt. Og hvis du har lommeregneren på din computer, ja, så er det ret vigtigt, at du får valgt programmør heroppe i menuen heroppe. Jamen, jeg har jo min adresse binært. Det er jo nemlig den, jeg har 1, 2, 3, 4 nuller. Så det vil sige, at jeg skriver binært, så skriver 1, 2, 3, 4 nuller, og så skriver jeg 1, 0, 1, 1. Så kan jeg se, det er 11. Det skriver den heroppe, at det er 11. Så det vil sige, at min broadcast ID, den bliver så 192.168.11.255. Ganske simpelt princip. Nu blev det en tand sværere. Det er rigtigt. Hvad kan vi ellers bruge det til? Ja, når vi har den binært, så kunne det godt være, at man tænker, jamen, den vil vi godt have delt op i 2 dele, for eksempel. Vi vil gerne subnette ud fra den binære del. Yes, det vi rent teknisk gør, det er, at vi jo låner en hostbit for rent faktisk at kan lave nogle flere netværk ud fra den, vi har. Så hvis vi har et /24, og vil den dele op i 2, ja, så får vi en /25. Det betyder også, at vi låner det her ene hostbit, for at vi nu kan lave vores streg herude. Det betyder, at den bliver brugt til min netværksdel. Så det vil sige, at jeg har 2 netværk, nemlig det netværk heroppe, der hedder 000, og det netværk hernede, hvor jeg har lånt den her 1 bit, fordi nu kan jeg jo skifte den mellem 0 og 1. Det vil sige, at den har de her 2 forskellige værdier. Jamen, så kan jeg stadigvæk finde min broadcast ID på det her netværk. Det her, det er netværk 1, kan vi kalde den. Og den her nede kalder vi netværk 2. Jamen, på netværk 1, for at finde min broadcast ID, så skal jeg jo sætte alle mine hostbits til 1. Så det vil sige, at jeg kan sætte mine hostbits på den der måde. Og så igen har jeg brug for lommeregneren, fordi det er jo ikke alle bits, der er sat til 0 her, eller til 1 hernede. Det er dem alle sammen på nær den første bits. Så det skulle gerne passe med 127. Altså 7 1-taller, det giver 127. Men vi kan da bare finde lommeregneren. Vi havde den lige før. 7 1-taller. 127 styks. Det passer. Hernede, ja, der vil mit netværks-ID jo 1 og så 7 nuller. Det vil sige, at mit netværks-ID bliver faktisk 128. Og med et broadcast ID, ja, der skal jeg jo igen husk på, at jeg har jo lavet min opdeling her, så sætter jeg alle mine hostbit igen til 1. Og så bliver den jo så 255 i det her sidste oktet. Så på den måde kan jeg forholdsvis enkelt håndtere de her forskellige detaljer, når jeg har min IP-adresse binært. Så tak fordi du så med, og husk at subscribe kanalen og sprede det gode budskab.